Hej, Daniel fra PureGin her. Jeg er i godt humør. Jeg har lige smagt på to dejlige gin fra Windspiel, og nu vil jeg sgu tage en tredje, bare fordi jeg kan lade være. Så jeg er i godt humør, så det har måske lidt at sige om min bedømmelse af gin, men sådan er det jo. Nå, jeg starter med at smage på deres Windspiel Premium Gin. Dejligt. Smager med deres Native Strength, så bliver jeg endnu mere glad. Og nu, jeg har sådan set også en kartoffelvodka stående op. Den tror jeg ikke, jeg kan magte i dag. Jeg tror, jeg holder den på tre. Her. Der står deres Sloan Gin, Windspiel Slow Gin, baseret på deres Premium Dry Gin, surprise, tilsat slåenbær. Og så tilsættes den også en lille smule frisk Sloan Juice og lidt sukker. Så den har jeg faktisk ikke smagt på før, så jeg er lidt spændt på den. Men den er lavet med håndplukket slåenbær fra samme område, som det sidder ligger i, og kartoflerne kommer fra. Det er en kartoffelbaseret gin, hvis jeg ikke har sagt det. Lige sådan helt kort, så laves den af fire venner, som har købt en gård i Eifel. Der dyrkede de en masse kartofler, og så fik de ideen til ligesom at lave gin ud af det. Så gravede de områdets historie og fandt den her historie om Frederik den Store, hans kartoffel, overdrømmen, man skulle dyrke kartofler i det område. Og på baggrund af det, og at han godt kan lide en mynte, en Windspiel hund, så fandt de på det her Windspiel Gin Brand, eller Windspiel Spiritus Brand er det i virkeligheden, for det er meget mere end bare gin. Nå, så det er kartoflerne, der udgør basen. Hjemmedyrket kartofler, det destilleres tre gange, så er det base for de botanicals, der udbydes i. Enebær, kanel, lavendel og koriander og sådan relativt klassisk, lidt floral og så lidt krydret i eftersmagen. Nå, så tager de her håndplukkede slåenbær, som man nu gør, når de får den første frost. De udbydes i denne gin med en styrke på 70%. I minimum 4 uger, så er det ikke ret længe. Det er heller ikke den mørkeste Sloan Gin, som jeg har set. Men efter de har blendet den ned, så tilsætter de lidt Sloan Juice, eller lidt frisk Sloan Juice, og en lille smule sukker. Sukker, det tilsætter alle, så det er lidt, hvor meget sukker man kan lide. Men det her med frisk Sloan Juice, det har jeg ikke hørt andre gøre før. Det, de siger, det bryder ned lidt tunge sødme, som slåenbærne kan have, giver lidt friskhed. Når jeg kigger på Sloan Gin, så kigger jeg ofte på alkoholprocenten. Jeg vil godt have en Sloan Gin med en høj alkoholprocent, for det giver for mig. Det er sådan en personlig oplevelse. Det giver mere smag, mere kraft, mere intensitet. Så jeg bliver jo glad, når jeg ser, at der står 33,3% alkohol i. Det er rigtig, rigtig smukt. Er der andet, jeg skal sige om denne her? Nej. Jeg er spændt på den. Altså, og som altid, så står der her, getreu dem kartoffelbefehl, altså tro mod den her Frederik den Stores kartoffelbefehl. Og så står der Frederikus X. Rix, så det er altså gin dedikeret til Frederik den Store. Nå, jeg vil gengribe til mit Windspiel miniatyrsæt, som også er til salg til jer. Hvor man får 5 lækre miniatyrer i utroligt smukke flasker. Og her der piller jeg Windspiel Slow Gin frem. Så må jeg se, jeg tror jeg venter til i morgen med at smage de sidste to. Der er også grænser, selvom man er professionel. Nå. Skal man have glas? Jeg kan godt lide Sloan Gin. Jeg drikker det, jeg ved godt, for mange af det er en vinterting. Jeg drikker det faktisk hele året, så det er bare lidt forskelligt, om jeg drikker det rent, eller om jeg tager det med en almindelig tonic, eller en lemon tonic, eller en ginger beer. Det er sådan lidt, hvad man er humør til. Og Sloan Gin, synes jeg faktisk, kan rigtig, rigtig mange ting, og kan nydes hele året rundt. Så nu er jeg spændt, altså Windspiel laver, synes jeg, virkelig god gin. Og jeg kan godt lide god Sloan Gin. Og så det her med frisk Sloan Juice, det lyder jo... Det lyder meget sjovt, altså det er en lidt anderledes take på en meget, meget klassisk gin-kategori. Nå, prøv lige en gang at se, hvor fin sådan en miniatyr er. Det er jo et lille kunststykke i sig selv, altså. Ej, altså. Nå. Nærmest en lille smule uklar i farven. Virker ikke så tyk. Det er sjovt, man får sådan en klar duft af slåen, men den er ikke sådan, ofte så kan den blive lidt kirsebær, lidt marcipanagtig, altså lidt bittersød, det bliver den her overhovedet ikke. Den er en smule tør, men det er sådan meget ren i det. Og så får jeg også lidt citrus, er der også plads til. Ah. Ved du hvad, det er meget lækkert. Altså slåen, din smager jo af slåen, det er ikke så overraskende. Og det gør det jo sådan set alle sammen, dem jeg har smagt. Den her bliver meget let og frisk nærmest. Jeg tænker næsten, det var den her friske slåenjuice, som bryder de her lidt tunge noter. Men altså, mild og behagelig slåen, der giver den en lidt bløde,
behagelig sødme, der er plads til enebær under. Citrusstrejf kigger frem. En sådan set på en måde lidt mild, men samtidig meget rig Slovenien. Den kan jeg rigtig godt lide. Bare fordi jeg lige har en åben, en Windspiel Tonic, så tænker jeg lige, at vi lige prøver bare at se, hvad der sker. Hvis jeg lige hælder lidt af den i. Der skal nok ikke for meget i. Det fungerer sådan set rigtig, rigtig godt. Det bliver næsten en lille smule. Samtidig har sagt, at det er faktisk rigtig, rigtig farligt, det her. Men den bibevarer ligesom de der, den i forvejen lette, slå en sødme, får lidt mere syre, altså det er en dejlig tonic, den her. Og det er på den måde meget, meget, meget farligt, lidt drikkeligt. Altså man mærker slet ikke det der 33,3% alkohol. Men eftersmagen, der får vi en sådan behagelig noter, enebær, en lille smule citrus, så er det sådan slåen hele vejen igennem. Den smager rigtig dejligt. Jeg er virkelig fristet til også at åbne deres kartoffelvodka, men jeg tænker sådan en fadlæret kartoffelvodka fortjener, at jeg er helt skarp, og ganen er helt ren. Men det var nummer 3 Windspiel Gin i dag, nummer 3 succes. Det er bare et dejligt gin brand, det er nogle dejlige ting. Så det var, hvad jeg havde at sige om deres Windspiel Premium Slow Gin. Den finder du hos Pure Gin til 425, det er inklusive levering. Finder du den billigste match ved altid prisen, så det var Windspiel Slow Gin.